Fornuftigt. Der er ikke offside, kom! Det er godt taget. Hej Lul! To, Johnny! Støtte ham nu. Støtte ham nu. Mange muligheder, drenge! Aline! Nej. Det er sgu i orden. Bakke en mod en! Ja! Ja, det er som ikke sparket direkte. Okay. Nej! Tag tre feberredninger i første halvleg. Ja! Bagrum! Fire. Nej, det er ikke ude! Åh, oh, nej! Det er næsten en halv time. Åh, der er Nelle på Ali dernede. Er der ikke offside? Kør! Det er godt at tage med. Som kun Alexander Vak kan gøre det. Åh, det er vigtigt. Nej. Ud, Mark! Sådan. Spil! Så snart vi tager os lige... Sådan der. Afsted, Mohammed. Han er lige i ryggen. Det er ikke der, Mohammed. Ja! Ja, du er alene. Kom nu! Hold da op.
Nej! Okay, men vi talte der, men ni, det kan ikke nu. Ja, for fanden, så i kuglen, så lavede vi... Jeg får en gul. Hey! Ja, indirekte frispark. God tid! Hey, rolig! Han chipper den til Mohammed. Du skal bare ramme målet, dreng. Ja, ja! Godt taklet! Ja da! Det er godt, drenge!